Selvom man må sige, at søstrene ikke altid er populære alle vegne. De spiller jo ikke mere Indian Wells, efter de blev buet ud for år tilbage. Få sat fiskekrogen i og hede tilbage igen. Okay. Der er kommet lyd på svin. Det kunne det første, at hun går og graver sig lidt ned, fordi hun synes, det ikke rigtig fungerer spillet. I hvert fald 3 breakbolde. Behandlingen er begyndt at hjælpe. Den var der i hvert fald ikke noget galt med. Det er stærkt spillet af Kuznetsova. Og så lykkes det med lodder og trisser og en lidt skadet Serena Williams, så lykkes det for. Højt, højt niveau i top 5, top 10. Og der ligger hun hele tiden, Serena Williams. Ja, det kan altså blive hvad som helst, når hun er på banen. Også med skader. For eksempel det der, der er hun helt ude af pointet og. Den blev lidt for høj, men. Og den er så flot, så flot slået. Helt ind i kampen. Hun ser vel gerne, at Kuznetsova ikke går videre, efter hun fik bank af hende i går. Der foregårs var det jo i anden sæt. Går det bedre og bedre med ryggen? Spillerne med serv 2-5. Kuznetsova serv. Og den skulle du have taget. She had a play on the ball, og hun kunne spille den. Det ved jeg altså ikke, om det er helt rigtigt, men om dommen kom, før bolden var afgjort eller efter.
sikke en forskel. I ansæt. Smart. Smuk spillet. Der bliver altså. Væk med det. Rigtig god duel. Rigtig godt point, hun skulle lige spille. Godt nok også før. Hvor er det stærkt spillet af Kuznetsova. Så får hun i hvert fald gjort noget ved den. Det er stærkt spillet af Kuznetsova. Men hvor er det tungt for spillerne, at der er en eller anden. Oh.
Det er faktisk med det yderste. Og den er ude, og som end, ja, den forsvarende mester, Serena Williams, er videre til finalen. Det så ikke sådan ud før her til allersidst. To breaks var hun nede med, eller to gange var hun nede med breaks, hedder det, i tredje sæt. Alligevel så endte det som så ofte i tætte kampe med Serena Williams, den tidligere verdensætter, trods alt sejret hatten af for det. Lang, sej kamp spillet. 2 timer og 50 minutter.